Folketinget vedtog i juni i år en ny tiggerlov, der skal stoppe utryghedsskabende tiggeri. Jeg er taget med politiet til Nyhavn i København for at se, hvem der bliver ramt af loven. Tiggerloven er en stramning på strafferammen, så battleri ved stationer, supermarkeder og gågader giver 14 dages fængsel. Men for det kan betragtes som battleri, skal gademusikanten aktivt bede om penge, for eksempel ved at række koppen frem eller spørge om penge. Politiet har observeret manden i omkring 45 minutter, og han har stadig ikke gjort noget forkert. Politiet går derfor videre. De leder efter en gademusikant, der i sidste uge blev dømt efter den nye tiggerlov. Han var gået op blandt Nyhavns restauranter og bedt om penge ved bordene, og han skal nu have forkyndt sin dom på 14 dages fængsel. Men han er her ikke. Og efter knap en time på Nyhavn tager de to politifolk og deres tolk tilbage til stationen, uden hverken tigger eller gademusikant på bagsædet. Trine Bramsen fra Socialdemokratiet, som lagde rigtig meget vægt på, at det var det utryghedsskabende tiggeri fra romagerne, som denne her lov ville ramme. Og vi er jo nødt til at stille spørgsmålet, synes jeg. Nu kommer jeg til at spille de her klip og læse de her sager op for jer, om hun forstod den lov, hun lavede. Det ligger os meget på sinde, at vi går efter de tigger, som der skaber utryghed på gaderne, og ikke rammer den hus forbi sælger eller den vagabond, som min formand også refererer til. Det her, det retter sig mod den utryghedsskabende tiggeri. Og der har vi bare set nogle personer, der kommer hertil, der har en anden adfærd end den, den tiggeri, vi normalt har set i Danmark. Men det vil jo være en konkret vurdering, hvad det er, der skaber utryghed. Ja, så lød det altså fra Trine Bramsen fra Socialdemokraterne, som forsøgte at gøre os klogere på, eller vi forsøgte at blive klogere på, hvad hun mener med utryghedsskab. Ja. Hun siger også på et tidspunkt, tiggeri, der skaber utryghed i gaden. Ja, det her, jeg har jo taget rigtig mange eksempler med, men det så kan man høre, hvor massivt det var, og hvor meget det blev brugt. Også bare det, at loven blev kaldt for lov om utryghedsskabende tiggeri. Der står også i lovbemærkningerne det her, tiggeri kan efter forslaget straffes uden forudgående advarsel, når det foregår et af de nævnte steder. Det gælder uanset om tiggeriet i det konkrete tilfælde har skabt utryghed. Citat slut. Mm. Det står i lovbemærkningen. Mm. Vidste de ikke, hvad det var for en lov, de lavede? Nå ja, det er jo noget helt andet. De vil jo ikke snakke med mig. Trine Bramsen lovede mig et interview efter, at loven var blevet vedtaget. Og jeg har prøvet at få det interview flere gange. Senest her de sidste par dage, men også inden sommeren. Hun vil ikke være med.